i gang med at filme. Kom så. Run, bitches, run! Jeg ved det, Philip. Det er fandme endnu hårdere at holde den her. Det fik jeg ikke med. Prøv at tænke, hvis vi skulle have løbet ned fra Patrick af. Og prøv at tænke, hvis vi skal tage den her om.